Hej. Tusind tak. Jamen, jeg synes, det er, at det er en god gimmick, at Morten kom forbi. Fordi at... Ja, vi tager den lige forfra. Jeg stemmer jo meget liberalt. Og synes, at det var en sjov idé at få nogle andre input. En det lyseblå input, som jeg altid får fra de sociale medier. Så det, at han faktisk har været her, og at vi har kunne have nogle reelle samtaler, jamen det betyder rigtig meget, og det gør altså, at man som borger føler, at man faktisk bliver lyttet til. Og det synes jeg er sindssygt vigtigt. Det vækker den tillid, jeg har gået og manglet i mange år. Jeg synes faktisk, at det viser, at der er noget handling bag det der med, at man gerne vil ud og lytte til folk. Det er der flere, der kunne tage at gøre. Jeg synes sådan set, det er fornuftigt, det han siger og det han mener. Jeg kan godt genkende til, at det er så rimelig fornuftig politik, han fører. Der, hvor jeg har sat mit kryds de sidste mange år, er kommet mere sådan i tvivl om, hvor jeg skal sætte det her til det næste folketingsvalg. Det må jeg jo blankt erkende med de input, jeg har fået fra Morten. Så det har været super godt. Jeg stemmer på en kvinde, indtil vi har 50% i Folketinget. Så kan jeg begynde at stemme på mænd igen. Men må ikke, den bliver lyserød. Den stemme.